Sjovt, hva'? Kører fisk. Det er sjovt med vand, ikke? Ja, det er sjovt. Sorry. Jeg kan ikke komme med dig. Det er bare no-go. Hvor er du sej? Sej, pipi. Så er det slut for mig. Jeg tager ikke længere. Jeg tager ikke længere. Pippelip. Jeg er ked af det. Hej med dig. Skøre fis.